Hej alle sammen, og velkommen tilbage til foredragssalen og eftermiddagsprogrammet herinde. Jeg har fået den ære at præsentere den næste forfatter her på scenen til den næste Lit Talk. Man kan sagtens sige, at det er blodet og volden og ondskaben og vores desperate forsøg på at stå imod den, der driver plottet og fortællingerne i Simon Pasternaks bøger. I den historiske spændingsroman Hemmelighedsbærer fra i år følger vi den ungarsk-jødiske læge Samuel Schumann, der sammen med sin søn bliver sendt i en tysk lejr. Men nogen kender til de dyreforsøg, Schumann tidligere har lavet og selv endte med at måtte stoppe. Schumann føres til kirurgisk blok, hvor en fanatisk tysk doktor venter og vil have ham til at huske sine medicinske formler. De skal arbejde videre med dem, og fangerne i lejren skal lægge krop til forsøgene. Her på kirurgisk blok reduceres livet til en ting, et materiale, der kan skæres op og undersøges og manipuleres. Hemmelighedsbærer er en bog fuld af klamme lugte og trange, mørke rum, hvor mennesket holdes fanget og mishandles og åbnes og bøjes og bukker under for sin vilje. Men når det så er sagt, er Simon Pasternaks bøger også drevet af noget helt andet. De er drevet af en kærlighed til stoffet, til inventaret, til genstandene og alle de historier, de bærer på. For både i Hemmelighedsbærer og den tidligere Dødszoner er der indimellem mørket de her vidunderlige passager, hvor verden pludselig står stille og viser sig i alle sine detaljer, sine dufte. Øjeblikke, hvor ingenting sker, hvor plottet og den vold, der driver det, træder tilbage for beskrivelsen. Det er øjeblikke, hvor det trange fangeskab åbner sig for erindringens hemmelige rum, hvor lyden af bæveraspen uden for vinduet, tørklædets duft eller et glas med wienerpølser, der balrer hen over gårdspladsen, for et øjeblik standser denne grusomme verden, vi befinder os i, og transporterer jeget ud af mørket. Det er sådan, jeg kommer igennem disse bøger, og det er faktisk også sådan, Samuel Schumann overlever sin skæbne. I øjeblikkene, hvor han husker en tabt verden, eller håber på en ny, når han dufter til fotografier af sin familie, eller når han en nat går rundt på den mørke stue og taler sagte med de sengeliggende fanger og nænsomt plejer deres hænder. I disse øjeblikke bliver tingene atter til liv, og det er derfor, Tak for det. Kan I høre, hvad jeg siger? Og tak for den helt ualmindelige fornemme introduktion. Er det jeg, der taler? Er det simpelthen dig? Fantastisk. Altså, det er jo sådan, som man simpelthen bare vil ønske at blive læst. Så tusind tak for det. Det er jeg meget glad for. Er der nogen af jer, der har læst den? Vi har sådan en ting med, hellere sige det som det er. Er der nogen, der har læst den? Nogen, der har læst den? Du har læst den. Og tak for introduktionen. Men det kan I jo komme til. Verden er jo ny og ung. Jeg ved snart ikke, hvad jeg skal sige efter det her, fordi det er jo faktisk det, den handler om. Det er en roman, som handler om Holocaust, blandt andet. Men den handler også om alt muligt andet. Men jeg kan jo starte med at undskylde. Jeg går altså rundt. Jeg kan simpelthen ikke holde mig i ro. Jeg kan starte med at forklare, hvorfor den hedder det her Hemmelighedsbærer. Og det gør den, og det lyder jo utrolig underligt, men det er egentlig ikke specielt underligt. Eller det vil sige, det er både underligt og ikke underligt. Det er oversat fra tysk, hvor der er noget, der hedder en Geheimnisträger, som er sådan en helt officiel, nærmest ministeriel forklaring på personer, som har en hemmelighed, som de ikke må sige til nogen.
Det er samtidig det begreb, som alle dem, der havde noget med holocaust at gøre, enten som offer eller som bødler, var hemmelighedsbærere, fordi det var hemmeligt. Og så er der selvfølgelig også den pointe i det, at vi jo alle sammen er bærere af en utrolig mængde hemmeligheder. Plottet ganske kort. Vi kan diskutere, om det er en spændingsroman, eller den bare er spændende. Det tager vi en anden dag. Er den her mand, Samuel Schumann, jødisk læge, ankommer til en lejr, vi ikke ved, hvad er for en, sammen med sin søn. Og der møder han så sin bedste elev, som han har glemt, som vil have ham til at genoptage nogle af de forsøg, som der bliver fortalt om her. Og det er jo det, man kan sige, er det, der er dramaet i den her. Det er, hvad stiller vi op, når det system, vi er i, er blevet ondt? Bliver vi instrumenter for ondskaben, eller hvad har vi af beredskab, eller indre kerne, eller modstandskraft mod det onde? Så det, jeg har brugt denne her holocaust-arena til, er at lave en modelverden. Det er ikke en holocaust-roman som sådan. Det er ikke en historisk roman som sådan. Den er utrolig ved at påstå rimelig vel-researchet, og mange af de ting, der foregår i den, er sket. Men alt det, der foregår i den nu, som også er i dag, vil jeg våge påstå. Og det, jeg har prøvet at stille mig selv, det spørgsmål, da jeg begyndte på den her bog, det er, hvad får et menneske til at gå i stykker? Hvordan overgiver man sig til noget ondskabsfuldt? Hvad er det for nogle ting i os, der gør, at vi bliver instrumenter for ondskaben, hvis vi gør det? Og hvis man prøver at finde ud af, hvordan går et menneske i stykker, det er jo lidt det samme som at sige, hvordan hænger et menneske sammen? Og så er vi jo pludselig i romanland. Hvad er vi bygget af? Hvordan er vi som personer? Det her koncentrationslejrunivers er interessant, synes jeg. Ikke kun som en historisk begivenhed, men også som det, jeg vil kalde en mytologisk begivenhed, altså en modelverden. Jeg tror på, at det, der skete i lejrene, de hierarkier, der var i lejrene, mellem helt nede i bunden ofrene, og så helt oppe i toppen bødlerne, er en ond karikatur af, hvordan vores verden ser ud i virkeligheden. Som en ret kendt holocaust-forfatter og vidne, der hed Primo Levi, som I garanteret har hørt om, siger om dem, der hed kapoer, som var fanger, som arbejdede for lejrsystemet. Han sagde, jamen sådan en kapo, det er ikke noget, det er selvfølgelig et historisk fænomen og sådan noget, men kig bare på de fleste mellemledere, I kender, så har I typen, ikke? Og det jeg vil sige med det er, at den her modelverden, altså det yderste mørke af det, vi har, den kultur, vi har bygget op, nemlig at der er nogen, der skal dø, og nogen, der ikke skal. Den måde, vi kan lave mennesker om til ting, det ligger som en meget ondt hjerte i den kultur, vi har lavet, i den måde, vi har bygget vores kultur op på. Og den måde, man byggede lejrene på, tror jeg, er som sagt en karikatur eller et ondt modbillede af, hvordan vi ellers lever i vores verden. Så derfor så synes jeg jo, at holocaust er en mytologi, som vi bliver nødt til at forholde os til, som de mennesker, vi er i dag. Og en mytologi handler jo ikke om det, der skete dengang i forhold til det, der sker nu. Det, der er med mytologi, det er, at det er altid det, der sker hele tiden. Så det vil sige, at det er hele tiden en mulighed for os, at de her ting kommer til at ske igen. Så er det jo vigtigt, når man skriver romaner, om hvem fortæller historien? Hvad er spørgsmålet? Det er, hvad gør man, når man står over for det onde? Hvordan hænger vi sammen? Hvilke sprækker er der i os? Hvem fortæller historien? Det gør den her mand, der hedder Samuel Schumann, som er hverken bødel eller offer, men som er noget indimellem. Der, hvor
Han bliver udsat for et ekstremt pres og en ekstrem vold, men hvor han også har et eller andet form for valg. Og som en anden holocaust-forfatter, som er meget interessant, der hedder Imre Kertész, som nogen af jer siger, heller ikke har læst, eller... Nej, undskyld, det var ikke for at være den onde op på pedestalen her. Men han siger sgu noget meget interessant. Han siger, offer og bødel, det er nogle meget nemme roller, som systemet giver dig. Det er selvfølgelig federe at være bødel end offer, men det er en meget klart defineret rolle i hver sin ende af det her onde system. Men inde i midten, alle dem, der har et valg, det er der personlighedens byrde ligger. Og personlighedens byrde, nemlig hvordan ser vi ud indeni, hvad er vi lavet af, det er jo det spørgsmål, som alle romaner, så vidt jeg ved, prøver at stille sig selv. Så det er det, der er spørgsmålet i det, og grunden til, at jeg har lavet den arena. Så er det også, hvilket jeg synes kom meget frem her. Det ene, det er, at det er en roman, der handler om et enormt pres i en meget voldelig verden, i et meget lille univers på nogle få kvadratmeter. Men det er også en kærlighedshistorie. Ja, undskyld. Det er det sgu bare. På Gyldendal, hvor den her bog er udkommet, der sagde redaktøren, kom med et pitch, altså det, der hedder på meget få ord forklare, hvad er det her for noget. Der er sådan nogle pitches, der hedder high concept, som for eksempel er Jaws in space. Det er Alien, for eksempel, ikke? Ja? Godt. Pitchet på den her, det er Vertigo i Auschwitz. Har I set filmen Vertigo? Ja? Som handler om en meget besat mand, som først bliver besat af en kvinde, som viser sig at være en anden, og så prøver han at lave den kvinde, som han egentlig forelskede sig i. Altså en gentagelseshistorie. Og det, der er her, det er en af de måder, som vores modstandere, altså djævlen, ham der formår at se sprækkerne i vores hovedperson, det han finder ud af, det er, at han bærer på nogle hemmeligheder, han bærer på en kærlighedshistorie, som han måske kan manipulere med. Så han finder en kvinde, som minder om hans afdøde elskede, og så sætter han hende ind i, altså vores onde doktor, han sætter hende ind i ham her Samuels liv, for at knække ham. Og det må I jo se, om han så gør. Men grunden til det her sådan maskespil, er egentlig fordi, at den her roman også handler om den måde, vi er lavet på. Og den måde, vi er lavet på, så vidt jeg ser det i hvert fald, er vi jo meget bygget på alt muligt, men en af de ting, vi er bygget på, er erindringen. Og erindringen har den meget underlige egenskab, at det er ligesom det, der gør os til dem, vi er, samtidig med, at vi ikke kan huske en skid. Forstået på den måde, at jeg ved ikke, om I også har det på den måde, sådan har jeg det i hvert fald. Jeg ved, noget er sket, hvorefter en eller anden underlig, optimistisk motivationscoach, som jeg vil kalde min erindringsevne, prøver at fortælle mig, hvad det er, der egentlig er sket. Så erindring er både det, der gør, at vi er dem, vi er, men det er også en måde, vi fortæller historier på til os selv, for at prøve at finde ud af, hvem vi selv er. Tænk nu, hvis man kunne gå ind og manipulere de fortællinger om dem, vi er. Og det er jo så også utrolig meget, det den her roman handler om. Hvad er det egentlig, der gør, når vi står ansigt til ansigt med noget, vi ikke vil? Ansigt til ansigt med nogle meget hårde valg mod en ondskab, kan man sige. Hvad har vi så at stå imod med? Hvad er vores kerne så? Har vi en, eller er det en bunke af fortællinger, som vi har skabt for at prøve at lave en identitet? Og det er jo nok nederen, men sandt, at de identiteter, vi har, er bygget på sand, fortællinger, manipulationer
Og hvis de er det, så kan man jo også manipuleres. Men måske er der også en kerne i os. Måske er der også noget, som måske er en religiøs kerne, eller måske er kærlighed. Det er også noget af det, de her forsøg går ud på. Meget hårde beskrivelser af nogle forsøg. Men måske er der også noget derinde, som gør, at vi alligevel kan komme igennem det. Det kan være skønhed, det kan være kærlighed til et andet menneske. Og hvad betyder kærlighed til et andet menneske så? Betyder det så, at det skal være den samme, eller betyder det, at vi ligesom kan flytte vores opmærksomheder hen mod nogle andre mennesker? Eller er det i virkeligheden snyd? Er den kvinde, som kommer ind, er det så i virkeligheden den samme, som den han elskede i fortiden, som døde? Eller er det en måde, eller er det noget helt forskelligt? Er det en manipulation? Er det noget, man kan gå videre med? Kan man skabe sig en ny fortælling? Er der en kerne i den kærlighed? Der er også en søn med her, som han følges med op i lejren, som forsvinder for ham. Men hans modstander, har også en søn, som er syg og som gør, hvad han kan for at spille hård nazist, men han er kun 7 år og i virkeligheden utrolig bange for alt og alle, hvilket vores mand opdager. Måske er den døde søn, måske kan man kaste sin kærlighed på en ny søn. Så igen ligger det hele tiden i sådan et eller andet rullende felt mellem erindringer, både gode, dårlige. Vi holder fast i noget, men måske kan vi også skifte ud med noget. Og det er det, som jeg prøver sådan at undersøge i den her roman. Og det, som er driveren i det, det er jo både med medicinske forsøg og så videre, det er at prøve at finde ud af, altså både fra operationer til samtaler til erindringer, hvad er det inderste af dem, vi er, og findes det? Jeg har været lidt inde på, hvorfor den handler om holocaust, fordi jeg tror, det er en modelverden. Men jeg vil så også sige, at der er så også det er også en utrolig hård og en utrolig på mange måder ulækker roman. Og det prøver jeg at sige meget neutralt, fordi det er det bare. Og jeg har undersøgt de her forsøg, som er nogle infektionsforsøg, der blev lavet i en anden lejr, som er nogle utrolig ubehagelige forsøg. Men jeg synes, at jeg bliver nødt til at have, man bliver nødt til at se det, som også rent faktisk skete. Man bliver nødt til at gå ind i noget, og så prøve at se det i øjnene, hvor ubehageligt det er. Der er masser af operationer i den her bog. Jeg sad med en pensioneret mavetarmkirurg og gennemgik det hele. Og mens jeg havde kvalme, så lyste hans øjne mere og mere op. Men han synes, det var så genialt at være tilbage i det der. Så man siger, at det gode ved kirurger, det er også det dårlige, sagde han. Det er, at de har ingen empati. Ellers kan de ikke skære i folk. Men det, jeg egentlig vil sige med det er, at når man laver sådan en æstetik, som er meget kødelig, fuld af dufte, fuld af operationer og alt muligt, jeg tror, det i hvert fald for mig har været en måde at gøre en historisk erfaring til en fælles erindring eller oplevelse for læseren og for mig selv. Jeg tror, at vi har nogle kanaler ned gennem historien til at forstå hinanden. Jeg tror, at hvis man gør det sådan, at man går helt ned i de kropslige ting, både det gode og det onde, der er både meget ubehagelige og klamme dufte, men der er også mange kærlighedsdufte. Der er meget, sådan, der handler om hud for eksempel, men det er både en kærlighedshud, men det er også en objekthud. Og jeg tror på, at noget af det, der måske kan få en til at være i det her rum, altså tvinge en til at være i det her rum og blive transporteret tilbage til den her tid, det er ved at lave en måde at skrive på, som vi alle sammen kan se og lugte og mærke. Om det lykkes, ved jeg ikke. Der er mange, der synes, det er utroligt klamt. Der er også nogen, som, og det er jo det, jeg håber på, at det er ikke noget rart rum at være i, men man vil også gerne være derinde, eller bliver nødt til at være derinde, også fordi der både er et enormt mørke, men også et lys derinde. Så det er den ene ting, jeg tror kan være noget, som gør, at vi kan komme i kontakt med en fortid, men også kontakt med hinanden,
som mennesker og som læsere, det er via det enormt sanselige, om det er så ubehageligt eller ikke behageligt. Noget andet er, at når man skriver romaner, det tror jeg måske mange, der har oplevet, når de skriver romaner, det er, at man bliver grebet af et vist overmod. Forstået på den måde, at man tror, man kan forstå ting, som er umuligt at forstå. Eller at det er sikkert også mange, der har oplevet, at man sidder og skriver et eller andet, så uanset hvad der går op for en, uanset hvad man oplever, eller hvilken dimmer man støder på, så har det noget med det her at gøre. Men jeg tror, vi har en kollektiv bevidsthed, som gør via litteraturen, at vi kan nå ned og forstå hinanden på tværs af tid og kultur. Og det er også i hvert fald det, der er et forsøg her, at prøve at genskabe en bevidsthed, som det er så også en historie, jeg bærer på selv, en jødisk fortælling, men hvor det egentlig er okay at gøre noget, som man får at vide, man ikke må gøre, nemlig beskrive, altså hvordan kan man sætte sig i det sted, lave en jeg-person, en nutid, sætte sig i det sted, som er unævnligt, altså midt i en lejr. Og det tror jeg, man bliver nødt til, fordi man bliver nødt til at sætte i øjnene. Men jeg håber også på, at ved at være meget sådan nærsansende, altså gå i vores udvidede sanseapparat, både sprogligt og mest sprogligt, men også almindeligt kropsligt gennem sproget på den ene side, så tror jeg, at man faktisk kan transporteres til det. Og jeg tror også, at man via litteraturen og via det at skrive ind i nogle traditioner, der er en del traditioner her, der er meget tysk romantik, der er meget jødisk religion i den her to måske ret modsatrettede emner, der tror jeg, at man faktisk kan nå ved at gå ind i sproget fra min side, og som læser gå ind i det fra jeres side, så tror jeg, at man kan komme i kontakt med noget, som ikke bare er mig, men noget kollektivt. Og det er jo selvfølgelig store ord, men det er jo det, litteratur handler om, efter min mening. Det er jo, at vi binder os til hinanden, både nu, men også på tværs af tid, og en del af noget, og del af nogle større historier, for eksempel en mytologisk historie. Er der nogen, der har nogen idé om, hvor lang tid jeg har snakket? Er der 1 minut tilbage? Så sgu da meget godt. Så vil jeg bruge det minut til at fortælle om 2 slags forfattere. Jeg arbejder også som redaktør. Jeg vil sige, at man kan dele forfattere op i 2 forskellige slags. Dem, der går efter at spise den bedste kage først, og så dem, der går efter at nå frem til den bedste kage. Altså dem som for eksempel mig, som er totalt lystpræget idiotmenneske, at det gælder om at skrive det sjoveste først, fordi så er der jo altid kun det sjoveste tilbage. Og så er der andre forfattere, som simpelthen siger, for at nå hen til det her, bliver jeg nødt til at kende hele vejen derhen. Og der er ikke nogen løsning på, hvad det rigtige er. Det eneste, man kan sige, det er, hvis man starter med, som jeg gjorde, den her roman startede med en scene, hvor vores hovedperson opdager, at der er nogen i hans sektionslokale, og det viser sig at være den kvinde, som den onde doktor har sendt hen imod ham. På en eller anden måde, så kom den scene til mig, og det ligger sjovt nok nogenlunde i midten af bogen. Og hvordan kommer man så derhen? Så var der også en anden scene, som lå meget langt hen i bogen, som jeg også synes var fed. Og så skal man prøve at nå derhen. Og det, der er problemet, hvis man har kagemetoden, det vil jeg bare sige til skrivende, det er, du har det sjovt, mens du skriver, men du kommer til at skrive så utrolig meget om. Utrolig frygteligt. Så det var det.